Hej mor og far. Vi håber, I har det godt. Har I fået nogle tæsk i dag? Ja, en stor syge Steffen. Ja. Hygger jer, når I får besøg herovre i Aarhus? Ja. Hvor vil I... vil I ikke hellere bo hos mig end hjemme hos mor og far? Nej. Hvad? Nej. Så er der godt nok ballade lige om lidt. Nå, hvorfor er I ikke i skole i dag? Fordi vi har fri. Nu skal I ikke sidde. Mor er syg. Nå, ja. Hvor er hun henne? Hun er i Grækenland på hospitalet. Det er ikke godt. Tror I snart hun kommer hjem? Nej. Jo. Ja, hun kommer måske hjem på fredag. Men synes I ikke, hun har været ude og flyve rimelig meget på det sidste? Jo. Ja. Silke, hvor gammel er du? Jeg er 9 år gammel. Ja. Hvor gammel er du, Malte? 8. Kan du danse en dans? Ja. Prøv lige at gøre det. Det er super godt det der. Jeg får lækker. Og publikum de siger tak til Malte og klapper. Hvad med dig, Silke? Hvad kan du? Kan du lave en stå på hænder, eller lave en koldebøtte, eller en værmølle? En frøbro? Må jeg også være med til Frøbro? Det er i orden, og publikum de klapper. Se de to tosser, der sidder derhenne på stolene. Det er ikke sikkert, de kommer hjem igen. Skal vi sige farvel? Farvel. Hej hej. Hej.